Jeg har arbejdet med orkestret i 3 år. Hvor det knapt nok har været noget særlig udvikling, rent musikalsk i hvert fald. Og jeg tror faktisk, jeg aldrig nogensinde har hørt et orkester på så lavt et niveau. Jeg tror ikke på medbestemmelse, når man laver kunst. Jeg tror ikke på demokrati, når man skal skabe kunst. Jeg tror faktisk på en ret hård, diktatorisk form for styring. Og det gælder selvfølgelig specielt, når man arbejder med amatører. Okay, hvad skal jeg sige? Jeg synes, det er vildt vanskeligt at lave den her forestilling. Det lyder helvedes til. Vi prøver at sætte det op i en historie omkring demokrati og diktatur og politiske strømninger. Jeg aner ikke, om det vil lykkes. Jeg synes, det lyder helvedes til. Jeg synes, det fungerer dårligt. Øj, hvor spiller I dårligt. Nej, det gider jeg ikke. Jeg går hjem.